tilfældighed, der lignede det. Nej, det er godt mål, man spiller. Her. Det er glimrende, og så en stor redning. Der kom der så en stor redning af Grabada. Men jeg kan godt forstå, at Lavnborg er også. Ja, det er en helt vild redning. Og jeg tror, de fleste havde set den her ende. En god redning af Grabada også.